kan komme, ja. Hello, me. Hey. Her hos organisationen Friends i Cambodja underviser Ramon unge, der ikke er født i lykkelige familier, med en skinnende bil i garagen, men som drømmer om at blive mekanikere. ហាក់បីដូចជាលំទីហាក់បីដូចជាអត់គាត់ថាគាត់ថាលំទេមិនទាន់បានយល់ច្បាស់ទេខ្ញុំបានចូលមកធ្វើការនេះ9ឆ្នាំហើយបាទ9ឆ្នាំអឺខ្ញុំបានផ្ដល់អ្វីដែលខ្ញុំមាន Friends tager sig i hundredvis af fattige kambodjanske børn i alle aldre. Der er børnehave, almindelig skoleundervisning og erhvervsrettede værksteder. Mange af børnene er tidligere gadebørn, der i dag bor i et af Friends børnehjem eller hos deres familier i fattige områder uden for byen. De bliver hver morgen hentet i busser og kørt ind til Friends lokaler i centrum af hovedstaden Phnom Penh. Alle Friends-børnene får god og gratis frokost. Der kommer også børn direkte ind fra gaden for at få et måltid mad. Mad og lidt omsorg fører ofte til, at børnene bliver interesseret i Friends aktiviteter og uddannelse. Nogle forsvinder dog hurtigt igen, men hvis og når de vender tilbage, er porten altid åben. I skønhedsworkshoppen lærer pigerne at lave hår, make-up og manikyre. Erhverv, der beskæftiger i tusindvis af unge kambodjanske kvinder. Pigerne øver sig på hinanden, men lige under den lyserøde fernis gemmer sig barske historier. Som for eksempel denne 17-årige pige, der netop er kommet hjem fra et kort ophold i Thailand, hvor hun arbejdede på et hotel. En onkel havde skaffet hende et job. Ej, der er bange med en hjælp. Man kan ikke meget, der er flere, der er bange. Jeg er rum glad her, når jeg tør man bag løg bong. Skønhedsworkshoppens lærer, Jong Set Ha, har evalueret i tusindvis af lakerede negle og frisyre i sine 11 år hos Friends. Men hun bruger også meget tid på at tale med pigerne om sociale og personlige problemer, inklusiv prostitution. ផ្នែកខាងរំលោភផ្លូវឃើញហ្នឹងគឺទីមួយគឺយើងបានបញ្យល់ប្រាប់គាត់ពីអាសេវាដែលថាដោយថាពេលណាមានបញ្ហាអញ្ចឹងពេលណាចរិតរបស់មនុស្សប្រុសដែលថារំពងរំលោភបំពានហ្នឹងណាតើគាត់ធ្វើមិនខ្លះហើយបន្តមកទៀតយើងប្រាប់គាត់ថានៅពេលហ្នឹងគាត់ត្រូវការពាក្យខ្លួនរបៀបម៉េចហើយគាត់ត្រូវរត់ទៅរកអ្នកណាFirst personal om hvor mange af de 20 piger her i klassen der har fået et rigtigt job, når vi vender tilbage til Friends om et halvt år, så er hun optimistisk og uden tøven. På mod kan jeg græde, at jeg har tænkt på mod nær.